Godmorgen. Nej, det er det jo ikke. Hjertelig velkommen til den her video. I dag er det onsdag den 8. november. Vi er lige nu på vej op til toget, min kæreste og jeg, fordi at vi skal ind på Fisketorvet og bare hygge lidt, kigge nogle butikker måske, shoppe lidt. Senere der skal vi ind og spise frokost på Mexihagen. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage jer med i dag. Der er folk, der skal ud. Har du langærmet ind under? Nej vel? Nej. Krasser den bare, Amne? Nej, det gør den ikke. Okay. Lidt her krasser den. Ja. Det er sjovt, fordi da jeg var mindre, var jeg sygt sensitiv, ligesom dig. Ja. Det kan jeg slet ikke klare. Nej. Og det værste er, hvis det var, hvis jeg havde en jakke på, og trøjen ind under jakken var sådan her. Ja. Du har også det der med strømperne nede i skoen. Ja. Det kan du slet ikke af. Ej, jeg synes, den er virkelig fed til dig. Nice. Hvad koster den? Jeg ved ikke. Du kigger aldrig på priser, inden du tager det. Nej. Godmorgen alle sammen. I dag er det mandag den 13. november, og klokken er 10.07. Jeg sidder her med min morgenkaffe og skal til at gøre mig lidt klar. Sidst jeg filmede her, det var forleden i onsdags, hvor I kun lige har set meget få klip ud fra Fisketorvet. Og der skete simpelthen det, at jeg blev ringet op af min mor, som fortalte mig, at min onkel var død. Så det var ikke særlig sjovt til mig og Philip. Vi kom ikke videre. Vi tog hjem til min familie med det samme og var over og se min onkel på hospitalet. Så det er det, de sidste mange dage har stået på, at være sammen med min familie og være der for især min far, som jo har mistet sin lillebror. Så det her er bare lige en kærlig opfordring til, at I husker at sætte pris på dem, I har kær. Husk at fortælle dem, at I elsker dem, og bruge tid sammen med dem. I dag der skal jeg her om lidt, om en halv times tid, gå en tur med Katrine, og så skal jeg i skole kl. 13. Vi har sådan noget workshop fra 13 til 16, fordi vi er gået i gang med vores hovedopgave. Vi er lige i starten af processen, så det er lige mere sådan, få hjælp til at komme i gang. Philip og jeg fik jo så heller ikke brugt det der gavekort til Mexihagen, fordi vi blev som sagt ringet op. Måske det skal bruges i dag, fordi det skal bruges inden den 15. og i dag er den 13. Så måske vi skal spise det i dag. I don't know. Det må vi lige se på. Wow, shit. Ah, så troede ikke, der var så meget på. Det er den her Gush Shape Up. Det var måske lige lidt for meget. Jeg bruger den ikke så tit, fordi jeg kan faktisk ikke rigtig tåle den. Hver gang jeg har brugt den, så slår jeg ud, hvis jeg bruger den mere end en dag. Jeg ved ikke lige, hvad det er der i, som gør det. Jeg kan måske lige fortælle, hvad planerne er for den her uge. Ej, jeg har faktisk også lidt et ønske om, at vi skal pynte op til jul i dag. Jeg ved bare ikke lige, om Philip er med på den. Han synes, det er lidt for tidligt. Jeg synes, det faktisk er perfekt at gøre det i dag. Nu må vi se, om jeg kan få lukket ham. Og tirsdag og onsdag har jeg sat ledig til mig og Marias hovedopgaveskrivning. Så på torsdag skal jeg have lavet negle. Og så skal jeg arbejde fredag og lørdag aften. Og så har min lillebror fødselsdag søndag, hvor vi skal fejre ham og min mor. Fordi min mor har også lige haft fødselsdag. Katrine skulle meget gerne komme her om 10 minutter. Og jeg ved faktisk ikke lige helt, hvor vi skal gå tur hen. Fordi jeg skal jo i skole bagefter, så jeg skal have min computer med. Og gå tur med min computer, det er ligesom ikke så nice. Hallo? Hej. Hej. Jeg ordner lige mit hår. Ja. Ej, hvor du pæn. Tak. Ej, hvor er det flot. Jeg tror, det er et mirakel. Kan man måske se, at der er sådan noget glimmer på? Ej, det er virkelig flot. Det er også dejligt. Hvor er det fra? Only. Nå. Ej, du dufter også mega godt. Det er den, din mor også har, eller jeg fik en prøveparfume for lang tid siden, og så. Ej, og jeg var ikke engang helt eller halvt færdig. Jeg skynder mig. Jeg følte lige, der var et køkken, jeg var nødt til lige at ordne, da jeg stod op. Nå. Jeg har taget hjemmebag med til Julie her. Noget julesmokkager og pebernødder, jeg har lavet. Så har jeg taget... Har du lavet dem fra bunden, eller har du taget de der fra frostafdelingen? Altså, jeg har selv formet dem, kan vi så sige. Formet dem? Og så har jeg taget julete med til hende. Den der. Og så noget andet julete der. Og sådan noget varm kakao med saltkaramel. Og så det her sæt i lille sæt. Nå, er der det. Det er så flot. Det er for ungelig. Ja. Og det er sådan nogle lange bukser. Det er så flot. Hvad kostede det? Jeg tror, det blev 390. For hele sættet? Ja, men det er fordi, der var 20% på. Der er også ikke mere. Jeg havde en hemmeligt nummer ringer til mig. Ja, men jeg tager den ud. Nej, jeg så også lige, der var ikke, der havde ringet til mig. Ja. Ej, flot efterårsvejr. Mm. Alle bladene. Det her ude, vi skal sidde og fejre din fødselsdag. Dejligt. Ej, hvor er det helt vådt på håndtagene. Så går vi. Ja.
her. Det er den lange. Solen måtte godt lige komme en lille smule mere frem. Ja, det synes jeg også. Og så ville det være dejligt, men det er sådan en blå himmel. Jeg kan meddele, at det regner. Ja, så vi må sgu lige udskyde gåturen. Ja, til. Eller det vil sige, at vi har allerede gået herop til. Men jeg tror bare, vi går ind og drikker en kaffe i stedet for. Ja. Kigger i lidt butikker. Ja, det tror jeg også. Det dur ikke at gå i regnvejr. Ho. Og så jeg har hvide sko på. Også mig. Ja. Jo, det kan vi godt. I det der loungeområde. Så man kan få for hvad? Sådan en der sandwich til 59 kroner nu. Ja. Ja. Fordi hvad? Den ikke er to endnu. Vi står foran espresso her også, og ved ikke helt, hvad jeg skal have heller, fordi jeg har glemt at spise morgenmad. Ja. Nå. Så jeg skal i hvert fald have et andet spise, tror jeg. Ja, jeg tror også, jeg skal have. En kaffe. Ja. En kaffe. Ja, vi må lige se på det. Er det godt? Ja, den kære kaffe har jeg savnet. Vi har bestilt en Christmas latte der. Og så deler vi lige en focaccia. Jeg er lige gået, så den passer. Ej, det smager så godt. Vi ses. Hej hej. Nu skal jeg i skole og have workshop. Og hvad skal du? Jeg skal hente en julekalender. Ja. Så nu vil jeg cykle afsted. Det har jeg aldrig set før. Har du ikke? Nej. Nå, men det her, det var ringe. Ej, det er det. Jeg snakkede om dig i min sidste video, der var jeg kommet ud. Ja, når den filmer nu. Ej, det er flot, det der. Tak. Så har jeg uploadet den til, at den kommer ud i dag i klokken 7. Men jeg ved ikke, om jeg tør. Ej, jeg skal, men jeg vil gerne se det nu. Ej, jeg glæder mig til det. Jeg ved virkelig ikke, om jeg tør. Jamen, jeg skal ikke være den cheerleader. Ja. Det ved du godt. Ja. Ja, nå, nu er vi på skolen i hvert fald, og vi skal have noget vejledning om lidt med vores vejleder her til hovedopgaven. Vi er desværre ikke kommet så langt endnu, vi venter stadig på nogle svar fra... Det er lidt alle. Ja. Det er lidt svært. Det er ikke så godt. Så det er ikke fordi, vi er så langt endnu. Ej, hvor er det sjovt. Altså, skal man så kigge ind i den der? Ja. Men nu kigger jeg på mig selv. Mm, det gør jeg også altid. Vi har lige fået feedback fra vores vejleder. Det gik godt, altså det var god feedback, men... Vi er lidt opgivende. Ja, også fordi vi er ikke de mest sådan, motiverede mennesker generelt. For sådan at få overstået ting, der virker lidt uoverkommelige, eller hvad man kalder det. Ja. Så nu skal vi lige tænke lidt over, hvordan vi kan forbedre det, vi allerede har lavet, ind til næste vejledning. Og så skal vi have lavet lidt op i vores problemformulering og alle vores underspørgsmål. Så vi starter bare forfra. Ja. Det må vi altså tolke på, at de gerne rammer så meget som muligt. Ja. Måske var der ikke flere, hvis det kunne tage. Nej, men jeg føler måske også bare, det var det. Så skal vi have et underspørgsmål med økonomi. Og så skal vi huske. Vi er jo så gode til økonomi. Ja. Så tager jeg den her. Man kan se bloggen. Det er hyggeligt. Det er sygt hyggeligt. Ej, hvor er sulten. Ja, det er faktisk også. Hvorfor snakker vi egentlig altid om det? Er vi sulten? Hver gang vi skulle i skole, så snakker vi om det, vi har lyst til. Klokken er seriøst 16:43, og det er helt mørkt. Og jeg er på vej hjem fra skole. Mig og Philip tager ikke ud og spiser på Mexihagen alligevel, fordi det er begyndt at regne ret meget. Og det er koldt, og det er ellers uden dørs. Så nu tager vi hjem i stedet for at lave mad. Har du taget de pebernødder, der lå her? Ja, jeg har lige taget. Nå, så ligger de bare der. Du kan ikke lide dem, ja. Jo. Ja. Eller, der er lige citron i. Mm. Men det er sådan en færdig på frosten, bare formet. Ja, det. Mm. Altså, jeg synes, det smager virkelig godt, fordi jeg er ekstremt sulten. Min første YouTube-video kommer ud om 6 minutter. Måske jeg bare lige skal rykke den til 17:30 i det bedste. Nu ser vi lige hurtigt min video igennem, og jeg ved ikke, om jeg kan lide det. Nu er det simpelthen sådan, at min første vlog lige er kommet ud, og jeg var godt nok nervøs, men nu er den ude. Nu er der ikke andet at gøre end bare at vente og se, om der er nogen, der ser den. Nu er klokken faktisk 17:57, og vi vil begynde at lave noget mad. Men der skal startes med at laves fritter, og karamellisere noget rødløg. Lidt salat. Skal jeg give dig? Mm. Så er det nogle
karamelliseret rødløg. Så kommer der lidt aubergine i. Så skal der tomat på. Ej, hvor lækkert. Lidt fritter. Lækkert. Nu er vi til at spise. Nu er vi lige blevet færdige med at spise, og jeg er trukket i noget hyggeligt, sådan lidt julet tøjagtigt. Og nu vil jeg gå ned i kælderen og finde vores julepynt. Og imens har jeg sat Philip til at pakke min juleklænder ind. Jeg har købt den her juleklænder fra Makeup Mecca, men alle pakkerne er ikke pakket ind. Og jeg viser dig lige, hvad det skal ligge i. Jeg vil gerne have, at du lægger mine her kurve. Skal jeg gøre? Tak. Er det ikke bare hyggeligt? Jo. Ej, det kan simpelthen ikke passe, at der ikke er mere. Jeg er seriøst nødt til at kravle derind. Ej. Fuck. Ej, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Jeg kunne kun finde den her pose, og den er nærmest helt tom. Det kan jo passe. Nu er Philip blevet færdig med at pakke mine gaver ind. Hold da op, de fylder meget. Det gør ikke noget. Ej, men nuttet. Jeg troede, det ville være 24 forskellige størrelser, så du kunne ligge sådan lidt flot i. Nå, det gør ikke noget. Der er en masse sådan grænkogler og små julekugler, som jeg har lagt på sådan et fad, og det tænker jeg godt, at jeg kan gøre igen. Med det der adventslys måske. Ja, det ved jeg, jeg har fået min mormor, tror jeg det var. Det er da også meget jule. Ja, det skal jeg hænge et eller andet sted. Og så er der det her fucking grimme træ, jeg har købt på et tidspunkt. Det er jo ikke pænt. Så fik jeg de her min mors sidste år. De er søde, de skal hænge et sted. Det er ikke nyttet. Gud, vi har sgu da også lyskæder. Vi har jo mange lyskæder. Ej, lad være sød, som alle de tre år. Det må jeg gerne. Nu vil vi bare ligge her og se Oxen, som er den her nye serie på TV2 Play. Efter vil vi smutte i seng. Jeg blev sgu lidt irriteret over det der julepynt. Jeg synes ikke, vi har særlig meget. Men jeg skal købe noget mere og sætte nogle lyskæder op, blandt andet her rundt om, hvad hedder det, sengen, tror jeg. Det kan I få at se en anden dag. Og nu vil vi se serie og gå i seng bagefter. Hej igen. Nu er det lige 24 timer senere, og jeg har fået købt nogle batterier. Så jeg tænkte bare lige hurtigt, at jeg vil vise jer looket af, at lyskæderne har fået batterier i her, inden jeg vil slutte den her vlog. Jeg vil stadig gerne have noget mere julepynt, men det har allerede gjort så meget lige at få nogle lyskæder op. Det er indbegrebet af jul og hygge. Og så føler jeg mig rigtig handyagtig, fordi jeg har sat en krog op her med sådan et julehjerte. Det kan fungere lidt som sådan en mistelten-agtigt. Det er altså bare så hyggeligt at have sådan en her kæde. Og så lysene. Mega hyggeligt. Og så lige min pakkekalender herover. Og så havde jeg selvfølgelig også stillet den her ind i vores vitrineskab, hvor nisserne også hænger der. Og så lige en god juleting der. Så går vi ind i soveværelset. Jeg har sat lidt lys rundt om sengen. Og så har jeg også sat en kæde op her. Man får virkelig lyst til bare sådan at begrave sig i sengen og ligge og se julefilm hele dagen-agtigt. Så det var det, jeg ville vise. Og så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen her, fordi at jeg faktisk bare skal hjem til mine forældre nu og være lidt sammen med dem. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med, og tak fordi I har taget så godt imod min første video, som jeg lagde ud i går. Det er jeg virkelig, virkelig, virkelig taknemmelig for. Og så må jeg ellers bare have det dejligt, indtil vi forhåbentlig ses i min næste video. Hej!